Ej, nu når vi sætter den næste på, så kan Mogens lige gå med, så kan han prøve en gang at have den i hænderne, ikke også? Så kan man mærke lige så tydeligt, hvordan den drejer rundt. Hør, hun snakker nu til. Nu kan du se det på den. Kan du høre det, hvordan den arbejder? Og det er kraftigt irriterende, når man er nået halvvejs derude af. Hør. Men jeg kan bare ikke forstå, hvorfor folk så siger, at de får vende det op det samme sted. Det passer altså ikke. Nu laver jeg den her video, og så får vores produktchef lov til at... Jeg kan ikke gøre så meget ved det, udover at sige, at det her, det er selvfølgelig nogen, der skal kigge på. Altså, umiddelbart vil jeg sige... Det. Jo, men det kan jo lige så godt skyldes, at den ikke bremser op i trådvinden. Det er lige meget, hvor langsomt du går. Okay. Fuldstændig lige meget, hvor... Det er det, den gør det. Og samtidig så er det bare mange flere ringe. Vent lidt! Ja, kom her. Jamen, nu bliver den ved. Ja. Så er det lige meget, hvor langsomt han går. Og det er det, der er problemet. Ja! Men jeg skal lige, John, jeg skal lige have det helt på det rene. Når du bruger en tråd fra Poderhegn, hvad gør den så? Den gør slet ikke Så det. stopper den også helt rulle. Men den gør heller ikke det der inde i hænderne. Når du går med derude af, så den farer rundt ind i dine hænder. Det gør den. Fordi jeg har sat noget af det, har jeg jo sat en hel del meter op af. Jeg har forsøgt at få nogle trådvinder, hvor der ligesom er lidt brems på, men det hjælper ikke for det der. Det gør det ikke. Det har jeg her undersøgt. Se. Kom. Ikke? Ja. Og sådan bliver den ved. Og bliver ved. Ja. Hvor fanden var det den sidste der? Det var det, der jeg ringte på Christian og mig, vi lige trak ud. Hvor fanden var det over det henne? Nej, det var nede, da vi skulle lave ledet, og jeg var nede ved Gavnøen. Det var dig.